Velkommen til Football Rules. Football Rules er lavet af DAFs dommerudvalg og er en videorække om reglerne i den sport, som vi alle sammen elsker. Hej og velkommen. I dag skal vi kigge på regel 1410 og regel 1411, som handler om brugen af kommunikationsudstyr og elektronik på banen. Vi starter med regel 1410, som handler omkring, hvad spillerne de må have. Spillerne de må ikke have elektroniske kommunikationsmidler med på banen. Det vil sige, at der må ikke være en højtaler installeret i hjelmen, som coachen de kan sende signaler ind til. Undtagelsen for de her elektroniske kommunikationsmidler, det er høreapparater og datalogger til medicinsk brug. Det kunne fx være en blodsukkermåler kombineret med en insulinpumpe. Hvis man overtræder det her, så er det en unsportsmanlike conduct 15 yards, og der medfølger en automatisk diskvalifikation for overtrædelse af den her regel. Hvad angår trænere, så står der i regel 1411, at man må bruge tv, computer og selv faksimile på sidelinjen til at coache. Kampansvarlig han skal sørge for, at begge hold har lige mulighed for tv-feed og internetforbindelse. Det vil sige, at internetforbindelsen den skal være lige god på begge sidelinjer. Men selve udstyret, det er holdenes eget ansvar at medbringe det. Hvis der er en pressbox, eller hvis man har et stadion, og placerer en træner op på tilskuerpladserne mellem 25 og hjertelinjerne, så må man kun bruge voice communication. Det vil sige, at hvis man optager et video, eller sender tekstbeskeder, så er det ulovligt. Man må gerne have kamera på goalpost og i pylons, og der må også være kamera uden mikrofon på en dommers hat eller bryst. Holdfotografer, altså en designeret holdfotograf, han må gerne være i trænerboksen. Alle andre fotografer de skal være uden for trænerboksen. Og trænere de må ikke være mic'd op, så man må ikke kunne høre, hvad en træner snakker om på et stream eller i fjernsynet. Man må heller ikke sende signaler ind med en forstærkning, altså en megafon. Så der må ikke være megafoner i holdområdet, og rent faktisk er sådan en gammeldags analog megafon er faktisk også forbudt. Man må selvfølgelig ikke filme modstanderens play-call-signaler. Jeg tror, det efterhånden giver sig selv. Og der må ikke være droner i nærheden af banen. Og kampen den stoppes, hvis man observerer en drone og genoptages først, når at dronen den er væk. I regel 1-4 der er ikke nogen mulighed for at sanktionere et hold på banen for det her. Det vil sige, at overtrædelser her, de vil blive indberettet, og så vil det være DAFs disciplinære udvalg, der skal tage stilling til, hvad der bliver gjort. Så der sker ikke noget på kampdagen. Er sådan en kuriosum, så kan man sige, at de her wirekameraer, eller de her spidercams, som hænger oppe i toppen af stadions med fire wire og kan køre hen over banen, de er også tilladt i IFF. Men jeg vil meget gerne have at vide, hvis I ser et. Husk at subscribe, like og kommentere både her og i DAF Dommer på Facebook, og vi ses i næste uge.